Hi, welcome to the new video. Han har en enhåndet hammer. Men det her, det er my little blacksmith shop. Jeg ved godt, det er en lille smule lækkert. Det er heller ikke den bedste computer, jeg har. Men det handler om, at du skal lave alle mulige våben. Det er gratis. Og hold kæft, jeg brugte nok 3 timer på sindssygt og spamme og finde ud af downloadtøj efter hjælp. Det tog lidt tid at finde ud af det, men jeg kan vise jer en tutorial om, hvordan man gør det. Det er faktisk lidt simpelt. Se, så er den ready. Og en eller anden grund her. Kan jeg ikke fatte, hvad er right og hvad er left, så jeg glemmer hele tiden det. Kom nu. Og jeg er glad for, at den her er slået til, så at den sætter der automatisk på bordet. Det er alt for lækkert for, at jeg kunne gøre det. Så tager vi en hammer. Og så smadrer vi bare det her jern. Så er det blevet sådan en blade her. Og du er en hammer. Bliv ved indtil det her bliver til et hammerhoved. Der har vi et hammerhoved. Så skal vi have et grip, og han sagde en enhåndet hammer. Det her, det er two-hand grip. Put one hand grip. Det skal ud og bestille nu. Så vi skal have grips. Til 3 af dem. Tak. Så er sådan en her. Og min computer er lidt laggy, så jeg får ikke så mange penge. Ja, det bruger så jeg længere tid om det. Se Simon, jeg lavede en enhåndet hammer. Se, han også har en enhåndet hammer. Vandigt. Han siger, åh, det var hurtigt. Det var ikke særlig hurtigt. Nå. Simon, heroppe, kan du se den her seddel, Simon? Her kan jeg se, Simon, hvor mange ting de forskellige ting kan. Hvor meget de forskellige ting kræver. Han vil have et great sword. Er du sindssygt, Simon? Et great sword kræver tag. Simon, er du klar over, hvor stort et great sword er? Det er kæmpe. Jeg kan også lige tjekke, om jeg har de ting, det kræver, mens jeg har et two-hand grip. Og et two-hand grip. Ja, jeg elsker deres spil. Hold kæft, det var det hele værd at gå igennem alt det shit. For at få det her. Bare rulle snup lidt mere. I kan skrue grafikken op af det der, hvis I synes, det ikke er så godt. Jeg håber, I kan leve med det. Og selvfølgelig skal jeg nok lige putte den her op igen. Og den er alligevel klar. Og det er en copper large blade. Hvis jeg så tager sådan en her og stikker den her two-hand guard ind i røven på den. Er der stadig 82 sekunder. You feel tired. Jeg skal bare lige lave den her færdig. Kæft, det er svært, men det er sjovt. Simon, er jo klar til at give ham et great sword, Simon? Det legendariske svær. Tak. Hvor mange penge fik jeg for det? Ej, må se. Windows. For Windows. Windows. Det er slow. Windows 10, den jeg har. Yeah.
Den jeg allermest savner, det er nok den der Windows XP. Jeg savner den også. Og jeg kunne virkelig godt lide. Nå, men han siger åbenbart, at jeg er træt. Det giver ikke helt mening. Men nu tror jeg bare, at jeg siger... Så går jeg op i syn. Åh, det er den der, jeg så godt kan lide, du ved. Kan du se? Det er den der. Men det er det ikke også en anden? Jo. De har en så meget brug, nu ved jeg ikke, at jeg ser så trivligt. Nu har de fuldstændig fucket op. Hvad har de fucket op? Du ved godt, hvad jeg mener. Nej. Vidste du, at der er en Microsoft-butik? Derover kan du købe Windows 10, så sætter de det ind i din computer. Du kan nok købe Windows 10 for 1.000. Jeg ved ikke, jeg synes, at min computer er dejlig. Jeg er glad for den, som jeg har den lige nu. Og jeg har sådan cirka så faktisk det, jeg skal bruge nok. Men jeg skal sove. Hvad fanden var det nu? Okay. Dag 2. Og nu føler jeg mig frisk. Fuck det. Nu løber jeg bare. Og jeg glæder mig. Okay. Så åbner jeg min shop. Og venter på, at der kommer nogen. Oh, jeg får en... Jeg får en konsol. Det er sådan her, det ser ud på sidste. Okay. Husk det. Ja, det er fandme gammel. Hold væk. Hvorfor? Jeg gider det ikke, bror. Det er gammelt. Det er mega gammelt. Make me a dagger, please. Ja, du prøver sikkert, please. Jeg skal nok lave dem. Så tager jeg lige min vare med ind i shoppen. Jeg har allerede en dækker klar. Men den er sikkert ikke særlig frisk. Okay. Get there one night sight, look. Finn. Come here. Can you see? Nu skal jeg give den her dagger til ham, så han kan dakke folk ned. Mm-hmm. 15! Ja. Jeg kan lige så godt sætte noget jern over. Nej, jeg mener kover. Jern. Great sword! Wow. Ja. Du har et stort svær. Okay. Hvor godt du ved, Adam. Great sword er et frygteligt stort svær. Men, okay. Det er bare mig, der får penge der.
går jeg hen og køber nogle to handgun. Okay. Ja, tiden er gået ud, han er skrevet. Ja, nu er den ikke frisk, nu vil den næste kunde sikkert ikke have den, men nu gør jeg den lige klar. Nå, hvad vil du have? Great hammer. Ja. Simon, prøv at se ham her. Han vil ikke bare have en hammer. Han vil have en great hammer. Fedt. Som om den version, jeg har, er bedre end de andre. Nå. Men jeg vil sige, vi skal egentlig tage og sige bye bye for i dag. Så jeg vil sige tak for det, I så med, og vi ses.